Gemmer du dig? Hej. Hvor er du henne? Hvor er Valdemar henne? Valdemar, hvor er du henne? Valdemar? Valdemar? Hvor er du henne, skat? Valdemar, hvor er du henne? Gemmer du dig? Der var du! Hej! Valdemar, hvor blev du af? Valdemar? Hvor er du henne, skat? Valdemar? Hej! Hej!